Fredag den 22. marts 2019 åbner Center for Papirkunst i Hune udstillingen Paper Dialogues, et samarbejde mellem Kina, Jersey og Danmark. Fra Kina deltager kunstneren Xiaoguang Chuao, fra Jersey Leila May Arthur og fra Danmark Karen Bitweile. Netavisen Canada Blockhus har besøgt de tre kunstnere under forberedelsen til udstillingen. Leila May Arthur er født på øen Jersey i den engelske kanal, og hendes værker handler om livet der. It's telling a story. Yeah, about my island. Yes. Making this was so personal because I had to think of all my childhood and everything that I did when I lived here. So do. Yeah. So it's basically my island from my perspective, and so many people in Jersey have seen it and been like, oh my god, I do this and I know this place. Yes. I think that's what's really and amazing. You have modern scenes, you have cars, and it's up to date. Yeah. Picture of your island. Xiaoguang Chao taler kun kinesisk og må derfor interviews via tolk. Det er veldig, veldig meningsfullt å ha papirklipp kunst og i Norge og i Danmark. Ja. Så vi hadde en prosjekt, en prosess på 3 år. Okay. Ja. 2 utstilling, en i Beijing, en i Shanghai og en i Oslo, en i Trondheim. Ved ferniseringen den 22. marts deltager foruden kulturminister Mette Bock også Norges ambassadør i Danmark, Ort Kolberg, og Kinas ambassadør i Danmark, Deng